i det liv, vi lever, og det samfund, vi lever i nu, der er H.C. Andersen super aktuel. Det er han, fordi den måde, vi bliver mennesker på i dag, den måde, vi danner os på i dag, det er en form for selvdannelse. Det er, at vi rækker ud efter de forskellige store ideologier og livshistorier. For eksempel så vil man ikke i dag være kristen. Man vil ikke tage den kristne institution, tænker om. Man vil ikke tage de store politiske ideologier ind. Nej, man vil som det selvdannende individ, man er i dag, der vil man skulle tage forskellige fragmenter fra forskellige historier. Og der er H.C. Andersen fantastisk, fordi dels hans egen personlige historie viser jo, at han bliver latterliggjort, han bliver ringeagtet, han får nederlag på nederlag, men han vender det i sig hele tiden. Han gør kriser til læringspotentiale, han gør nederlag til læringsmuligheder. Hele tiden omdanner han, reframer han sit liv hele tiden, fordi han er, som han selv gør rede for, styret af en fe. Han har en åndelig styrke, en åndelig naturlig styrke, som han henter uden for sig selv, som gør, at han kan bearbejde alle de her livsomstændigheder, som tit er ham imod, og han er et sensitivt menneske, som tit bliver revet ud af sin fatning. Men hele tiden kommer han tilbage på stien og genopfinder sig selv og gendanner sig selv, og hele tiden har han et mål for øje om, at han vil fremad. Han vil være en verdensberømt forfatter. Vi behøver ikke at blive verdensberømte forfatter alle sammen, men vi skal alle sammen finde vores vej i livet, og der kan vi få stor inspiration i hans entrepreneurship, hans innovative indstilling til sit liv, at hele tiden finde nye veje, hele tiden lede efter nye mål, og hele tiden have styrken til at vende tingene, når de går tilbage. Og det er også det, han får ind i eventyrene, for eksempel i Klods Hans, den her udannede person, som rider op til kongeslottet og tager nogle unødige ting med sig, men har livsmodet og troen på, at han kan noget, og har fantasien til at forudse en helt ualmindelig, uforudset situation, som gør, at han kan sætte nogle elementer sammen, sine træskud, sine døde kraver og sit mudder, og det betyder, at han kan være innovativ i en situation, som ikke er set før, og det betyder, at han kan skabe en ny viden og en ny identitet, og ender med at blive konge.